og action. Og velkommen til Morgen TV. Godmorgen. Vi ligger hårdt ud i dag. Klokken den er 8:05. Det er bare for sjov skyld, laver en video nu. Jeg sov vildt sent i nat, kl. 3 i nat. Hvis der er nogen, der undrer sig over, når man er pensionist, hvad man går og laver, så... Ikke altid. Jeg ligger ikke og sover hele dagen, ikke altid. Nogle gange gør jeg. Ikke nu. Jeg har besluttet mig for, jeg gider ikke det der med... Jeg vågner 11-12 stykker, så jeg står bare op. Det er så uanset, om jeg sover klokken 4 om natten eller sådan noget, ikke kun af. Så ja, så jeg er godt søvn på, jeg er sådan helt skæv søvnkorten. Men jeg ryger og drikker jo ikke, så jeg vågner aldrig op med tømmermænden. Yes, lad os få noget lys ind her. Og noget luft. Ej, det er mere vigtigt at få noget luft af. Yes. Sådan der. Men klokken er 8:05. Og der er over flere 100.000, 650.000 børn, som er mødt i børnehave, vuggestue og folkeskolens 0. klasse til 5. klasse i dag. Så skolerne er jo startet i dag. Dog i begrænset omfang. Det er noget med, at de har udeundervisning i sådan nogle partytelte og sådan nogle ting. Det er jo, de åbner ikke op normalt på den måde som før. Yes, det er så, vi er så også midt i april måned nu. Jeg er kommet halvdelen igennem måned. Så nu mangler jeg bare den sidste halvdel. Der er noget masse mad på vej til mig meget snart. Så det kan jeg også optage en video. Der, den her gang er det så rigtig mad, der kommer. Der kommer 21 pakker rugbrød. Og en masse dejlige ting. Det har jeg købt på mit kassekredit her. Yes. Jeg er fandt godt søvn. Jeg tror, jeg var klokken over 3 i nat, før jeg sov. Så... 5 timer, lidt over 5 timer er det blevet til. Det er ikke nok. Det er det ikke. Men jeg vil hellere det her, end at... bare vende nat og dag om på hovedet. Så til sidst er jeg vågen hele natten. Jeg har været ude og tage saftevand til skål. Nej, jeg drikker ikke alkohol mere, så jeg vågner jo aldrig op. Men jeg har det vildt dårligt tømmermænd. Og dårlig mave og... Så ikke har drukket en halv flaske spiritus og mange øl. Jeg har jo ikke siddet og drukket... Måske 4-5-6 øl, og så når man drukket nogle øl. Så går man over til rom og cola eller andet der. Det gør jeg ikke mere, det savner jeg heller ikke. I hvert fald ikke at sidde og gøre det alene her. Det gider jeg ikke mere. Det skal være en anden måde, jeg skal drikke på i fremtiden. Det skal være, så man tager en øl eller to. En sommerdag, eller man kan også sidde i gummibåd og drikke en øl. Bare ikke 10 selvfølgelig. Men jeg kiggede på, jeg fundet sådan en Honda, 2,3 hestes pointsmotor. Den vejer altså kun 12 kilo eller 12,5. Så man kan altså godt få lettere pointsmotorer end det der Marina 2,5 hestes 17 kilo. Så jeg har jo så ikke undersøgt, hvad er det så letteste pointsmotor, det gjorde jeg så ikke. Men der er altså en Honda pointsmotor til 12 kilo. Og man kan få en gummibåd til under 30 kilo. Så det er 40-42 kilo. Så det kan man godt til sådan en cykelvogn 50 kilo. Max 50 kilo. Yes. Det skal vi ikke nu. Jeg skal være ikke til. Det er fristende at lige købe sådan en gummibåd på, til 2800. Det er det billigste jeg har set.
Men jeg tror, fordi jeg er så ikke en ung mand på 70 kilo, 75 kilo. Jeg er så stor og tyk, over 125 kilo. Jeg tror, det var en god idé at have sådan en fast bund med sådan nogle plybusplader. Det koster, eller den vejer så 35 kilo. Det er lidt mere. Jeg ser på, at du skulle bare om klokken 9. Nu er jeg begynder ikke at spille lige nu, fordi jeg skal lige vågne, specielt nu. Når jeg har sovet klokken over 3 i nat, så jeg skal altså ikke til at spille lige nu. Nu vil jeg se noget Netflix. Yes. De har en god, fortsat god uge. Og nu vil jeg se Netflix kort.